velkommen til Gang med Resten, episode nummer 14. November-december, mest december 2025. Endnu en gang tak, fordi I ser med, og fordi at I vælger at følge. Det er sådan, at tallet ligger på sådan noget 344 on-off. Så er der en, der følger, så er der en, der ikke følger, så er der en, der følger, så er der en, der ikke følger. Så 344 er et rigtig fint tal. Så tak endnu en gang for det. Sådan helt ærligt, så har jeg ikke strikket ret meget siden sidst. Det er der måske flere årsager til, og måske er det bare den samme årsag. Jeg har været rigtig træt siden de sidste par måneder her. Jeg har fået lidt problemer med mine øjne igen, så jeg faktisk ikke ser ret godt, når jeg ikke har, når jeg skal sådan se på ting, små ting som masker og skærm og sådan noget. Og jeg bruger rigtig meget af min arbejdstid på at kigge på en computerskærm, så når jeg kommer hjem, har jeg ikke rigtig hoved og øjne til at strikke. Og jeg har faktisk også været nødt til at stoppe på det studie, som jeg egentlig havde tilmeldt mig, fordi jeg kan simpelthen ikke læse så mange timer ved siden af arbejde. Så derudover så kan man sige, at min skulder er blevet lidt bedre, men min albue er blevet lidt værre. Så jeg har faktisk strikket ret meget, og det er vel sådan set okay. Det handler jo bare om, at man skal stile efter, altså kunne være i det, man stiler efter. Jeg havde jo en deadline på et af mine striktøjer, og den kan jeg lige så godt sige, den nåede jeg ikke, fordi da jeg var, det var denne her fine kjole, nu skal lige så væk smider med gangen, det er måske for sent. Nej, der var ikke. Den her fine kjole. Da jeg faktisk var nærmest færdig med skørtet, jeg manglede et par centimeter. Der var rigtig mange masker, det tog rigtig lang tid med en omgang. Så fandt jeg ud af, at det skørt, det ville blive alt for voldsomt. Så den blev travlet op igen og strikket forfra. Eller ikke forfra, den blev travlet op til rib, hvor jeg havde lavet udtagningerne, og så lavede jeg knap så mange udtagninger. Så i stedet for over 600 masker, jeg tror det var sådan noget 630-40 stykker, jeg havde sådan anslået talt det til, så er vi nu på sådan noget 420. Så der er jo immer væk en forskel. Det gør også, det går lidt hurtigere, men jeg trævlede den op tirsdag i sidste uge, og jeg skulle have haft den på til julefrokost om fredagen, så det nåede jeg ikke. Det bliver strikket færdigt alligevel på et eller andet tidspunkt. Den er stadig sjov. Men som I kan se, så er det nogle lidt store garnnøgler, jeg har. Fordi jeg knækkede ikke tråden, og jeg har haft splicet dem sammen, det er julegarn. Så der var ingen grund til at sidde og knække den, når jeg skulle tilbage igen. Det er sådan det. Men jeg flytter stadig perler. Så den bliver rigtig god på et eller andet tidspunkt, når den bliver færdig, men det bliver nok ikke før jul, fordi så blev jeg lige lidt træt af at strikke på den. Og så skulle jeg jo have noget andet tøj til den der julefrokost, og jeg fandt en helt sort kjole. Det er jo kedeligt, så tænkte jeg kan da lige strikke sådan en. Jeg havde opskriften på den der fra Petit Nielsen julesløjfe, men den har jeg forlagt, så jeg ved faktisk ikke lige, hvor jeg har lagt den. Og så fandt jeg en, der mindede om den på Drops Yuletide, tror jeg den hedder. Og så strikkede jeg den lidt større, så min strikkefasthed med de 2 garn, jeg fandt, gjorde den blev lidt bredere. Så jeg ville også have den lidt længere, så jeg får den lidt større sløjfe. Og det nåede jeg så heller ikke blive færdig med. Men det gjorde ikke noget, fordi jeg fandt på noget andet. Jeg fandt på, at jeg bare ville. Jeg havde købt en sølvsløjfe til at sætte på den her kjole, jeg syede på, og så var den ikke helt sort længere. Så var den sort med sådan en fin sølvsløjfe, som egentlig bare var noget julepynt, som
til 10 kroner, som jeg stod på. Og så var den pyntet. Udover at jeg jo ikke havde strikket den færdig, så i weekenden, da jeg så faktisk havde strikket på den lørdag efter julefrokosten, hvor jeg var træt, så løb jeg tør for garn. Så den havde heller ikke kunne blive færdig, hvis jeg skulle have haft den på til julefrokost, men den ville også være blevet alt for stort til sådan at sætte på en kjole. Ja, det er jo, og jeg ved ikke lige, det er noget med, at man sådan denne her størrelseagtigt, tror jeg. Ja, jeg ved ikke lige, hvordan den skal monteres, men det må jeg jo lige se, når jeg er færdig med at strikke den. Jeg mangler, som I kan se, ikke ret meget, men jeg er løbet tør for glimmergarnet. Så den bliver også færdig her lige om ikke så længe. Så kan jeg lave et eller andet med det. Jeg er ikke nået længere overhovedet med den der pæne, den der cardigan, jeg var gået i gang med. Den er stadig på vej over til mønstret fra ribben. Så overhovedet ikke længere, men den skal jo så til at have lidt kærlighed. Det er bare det, at jeg pt. Har svært ved at se, så den er lidt hård at sidde og strikke på, når jeg kommer hjem fra arbejde. Ja, så den der perlekjole, den bliver lang nok med det, der er rullet op. Det her, den er topkogen, det her, det er hvad der er tilbage. Jeg ved ikke, hvor meget der er. Sådan 30-40 gram, tror jeg. Så topkogen. Ja. Så glemte jeg at vise sidste gang, at jeg faktisk har fået nogle nye pinde. Jeg hele tiden gerne vil prøve. Jeg trækker dem lige ud her. Jeg strikker jo nu normalt på de firkantede. Og jeg vil rigtig gerne prøve de der Addi Trio, som de hedder. Dem her hedder så Crazy Trio, fordi Crazy er... fordi de har en... De er ikke firkantede, men de føles faktisk lidt alligevel som om de er firkantede. De er ikke helt firkantede, men det føles lidt sådan, og så har de sådan en lidt nubret pind. Og jeg har min lille rundpind, eller min rundpind i størrelse 2,5, er faktisk også Addi Novel, tror jeg den hedder. Ja, den her hedder en Addi Crazy Trio Novel Long, og Novel er det, der gør den af det der firkantede, skal jeg huske det rigtigt. Og den har jeg faktisk i en rundpind, og kan godt strikke på. Så den havde jeg ikke noget problem med. Jeg har købt en størrelse 2,5, tror jeg det var. Eller fået. Ja, 2,5, 30 den lange. Og så skal jeg strikke strømpe på den. Det vil jeg gerne prøve. Så skal man jo kun have maskerne på 2 pinde i stedet for 4. Men det er helt klart. Det glæder mig til at komme i gang med. Når jeg er ved at være klar. Men jeg har heller ikke rigtig fået strikket mine mønsterstrømper færdig, så det er bare et spørgsmål om at komme i gang. Det er der faktisk også en lille vejledning med til, hvordan man strikker på de der Crazy Trio. Og der skal jeg strikke et par af de her strømper. Nu får vi se. Jeg tror ikke, det er jo ikke en gave, fordi jeg strikker dem jo bare for hende, jeg fik garnet af. Men det kunne godt være, hvis jeg blev færdig med dem en jul, at de blev pakket ind og sådan for sjov gave til hende. Nu må vi se. Ja. Strikkede julegaver. Strikker I julegaver? Jeg gør faktisk ikke, fordi der er ikke ret mange af dem, jeg sådan kender, der ønsker sig noget, der er strikket. Og det gør, at jeg gider ikke sidde og strikke det, fordi hvis jeg skal strikke en gave, så skal det være, fordi nogen sætter pris på det. Min søn ville gerne, han sagde faktisk, at han ønskede sig 5 par strømper, strikkede strømper inden jul, min yngste søn. Og det tror jeg, det kan jeg nok ikke nå, så skal jeg i hvert fald sætte gang i det. Men ja, det kunne da være, at jeg skulle strikke til ham i stedet for de her lyserøde, men de skal jo også strikkes. Så jeg tror ikke, jeg kan nå 5 par strømper. Jeg tror også bare, det var et tal, han sagde, fordi han godt kan lide de der hjemmestrikkede strømper på.
Det er også, har jeg ikke sådan strikket julegave. Altså jeg er ikke på julegave mange af dem, jeg egentlig kender, der gerne vil have strik. Så derfor strikker jeg ikke julegaver. Jeg vil egentlig elske, hvis nogen ønskede sig, ikke nødvendigvis specifikt den der trøje, men en strikket trøje, eller en ny hue, eller strømper, eller et eller andet. Jeg synes faktisk, det er lidt hyggeligt, at man lægger noget ekstra i, når man sidder og laver noget til andre. Og det er også derfor, jeg kun gider strikke til dem, der ønsker sig det, fordi selv hvis det bare er karklud eller grydelapper eller noget, men hvis ikke folk sætter pris på det, så er det da ikke min tid værd. Så kan jeg lige så godt bare købe en gave. Og så en håndcreme eller andet, som de så måske sætter mere pris på. Jeg synes, det er ærgerligt, fordi jeg faktisk egentlig gerne selv vil have, at folk er lidt mere... Altså, jeg synes, det der med gaver, hvor det nærmest bare føles lidt som en indkøbsliste, man får stukket i hånden, det synes jeg faktisk er lidt kedeligt. Med børn og teenager og sådan noget, så er det praktisk, men jeg synes, når det bliver med voksne, så bliver det bare sådan lidt, vi bytter. Og så kan jeg lige så godt selv gå ud og købe en tallerken til 700 kroner, som jeg kan ønske mig den i julegave. Ja, jeg synes lidt, det er noget fjollet nu, det der med, at man køber gaver, hvor det kommer fra en indkøbsliste, og det er nærmest sådan, ser bestillingsagtigt ud. Jeg kan godt se det praktisk i det, men jeg synes, det er fjollet. Ja, det var strikket julegaver. Det gør jeg det ikke i, kan I nok forstå. Så ja, så er det færdige projekter. Der er ikke nogen. Ingenting er færdigt siden sidst. Ingenting. Den kjole med perlen havde været det, hvis jeg ikke var blevet træt af, at det skørt var blevet alt for stort. Alt for voldsomt. Så ingenting er færdigt. Jeg kan sige, at jeg har faktisk noget strik på i dag. Jeg er lige nødt til at tage benene op og tage dem af. Jeg har strikket julestrømper på. Ja, det er bare sådan noget julegarn, der selvstrikkende julegarn fra Hobby, tror jeg. Og så var der en farve, der var i, og der var meget af, som jeg ikke brød mig så meget, den lyste op midten, så den knækkede jeg af, og så sørgede jeg for, at de blev næsten ens i 2 strømper, jeg havde. Jeg lavede det. Så har jeg jo været ude på Arken og set min bluse på udstilling, og set min nieces bluse på udstilling. Og altså, når man går derud, det er ikke alle bluserne, der er strikket efter Inner Child-opskriften, men når man siger med, at den Inner Child-opskriften går ud på, at det er dit indre barn, der skal bestemme, så kan man jo egentlig bare lave meget. Der er mange, der har set alt muligt andet strik, og det er bringet op, og det er rigtig fint. Men når jeg går rundt derude og kigger op, så blev jeg virkelig inspireret af alle de mange farver. Folk, der har strikket det lidt i temafarver, og nogen, der ligesom mig har lavet lidt vildt, og nogen, der har prøvet at lave det pænt, og nogen, der har givet slip, kan man se. Altså, der er sådan meget, nogen har haft meget struktur, når de strikker den, og nogen har lavet det indre barn bestemme, det vil sige, der er gået amok med det ene, og det andet, og det tredje, og det fjerde. Og ja, det er bare inspirerende at gå rundt derude. Jeg tror, jeg tog billeder af en 2-3 stykker, som jeg synes, det var nogle flotte farvesammensætninger, eller de her farver kunne noget. Og så fandt vi jo vores egen bluser. Og det kom lidt bag på mig, fordi jeg havde godt ikke set på min bluse på Instagram. Men jeg ved godt nu, hvorfor jeg så den, fordi den hænger faktisk i forreste række, eller bagerste række, alt efter vej man kommer ind i lokalet. Lige foran en trappe, hvor man kan komme ned, der hænger min bluse midt for. Så der var vist ikke noget at sige til, at den var kommet med på mere end en video. Alt efter hvordan man gik udstillingen rundt. Men den er jo slidt og brugt, så det er så fint. Den får jeg tilbage en gang i januar, kunne man hente den. Og det tænker jeg gør. Der er også noget fanisering den 4. januar, sådan en form for fanisering. Lige inden udstillingen slutter. Der tænker jeg måske at tage derud. Den workshop, der var, er fuldstændig udsolgt. Det er så fint. Jeg har været til
workshop med Lærke Bagger, så det er ikke afgørende. Men det var meget sjovt at se sin egen bluse på museum, og lidt at se, at den faktisk havde fået en rigtig central plads. Jeg tænker, det er tilfældigt, hvordan det er hængt op, men jeg ved det jo ikke. Min niece og jeg var derude sammen, og hun havde sin Bit by Bit, som jeg har strikket til hende. Hun fik julegave sidste år, og jeg havde min Alone Together sweater på, og der kommer en dame til os, og så siger hun, ej, har jeg også selv strikket dem? For hun var jo godt klar over, at vi havde en bluse med på udstillingen. Det kunne hun næsten se på det tøj, vi havde på, og vi sagde, at det havde vi, og det var samme designer, som havde lavet opskriften til den anden der, Lærke Bagger, som jo stod for udstillingen. Det er lidt sjovt med den der pop-up udstilling, fordi der står ikke sådan, der står lidt om den, der står lidt om, hvad det er, altså det der med at strikke, og at folk bruger det terapeutisk og sådan, men der står ikke sådan så meget ellers. Det er et lokale med udstillinger, bluserne hænger ned på loftet, eller hænger på loftet på sådan nogle wire, og det er super sjovt. Jeg havde jo været derude, da jeg afleverede bluserne, havde været købt en indgangsbillet og gået rundt, så den her gang benyttede jeg mig af, at jeg havde fået en gratis indgangsbillet i forbindelse med blusen, da jeg afleverede blusen. Og der så jeg jo så den sidste udstilling, der var stødt til, det var en yngre kvinde med, jeg kan ikke huske, hvad hendes baggrund var, hun var ikke dansker i hvert fald, som har arbejdet meget i metallic farver og metal. Jeg fik sådan en UFO-vibe af hendes udstilling, og Frederik Næblerød var jo stadigvæk derude, og det samme med Ken Rasmussen og Bifrost. Så det var bare, stort, og der var lavet en lille smule om på alle udstillingerne, eller på en del af udstillingerne, så det var også, du ved, det ser ikke ens ud hver gang man kommer. Det var jo bare rigtig fint. Så det kan anbefales en tur på Arken og se på farver, for der er rigtig mange farver derude nu, som de 3 udstillinger der er. Der er Frederik Næblerøds mange farver, han er meget farverig. Så er der sort-hvid tryk af Ken Rasmussen, men han strikker jo så også en plastikpose, og det er også meget farverige. Og så er der de faste udstillinger, der er sådan, eller de faste egne kunstværker, de har derude. Det er jo også lidt med farver. Og så er der Lærke Baggers udstilling, den er meget farverig. Og så er der hende, den yngre kunstner med metaller og metallic farver. Og det er meget, det er faktisk nogle rigtig flotte farver, hun også gør. Altså, det farver taler bare mere til mig, så det var noget med farver og bløde former og store UFO-lignende objekter. Så det er bare dejligt at se en udstilling, der også inspirerer. Så en tur på Arken, hvis man bor i nærheden, er helt klart værd. Jamen derudover, så tror jeg ikke, jeg har så meget at sige. Jeg ønsker mig ikke selv nogle strikke-relaterede julegaver. Det gør jeg måske nok, men jeg vil gerne bare overraskes så. Fordi jeg har jo en masse ting, jeg kan lave, så jeg mangler jo ikke noget. Som man nogle gange kan se på Instagram og sådan noget, så er det jo en form for en pensionsopsparing. Der er masser at lave, når jeg ikke engang skal på pension. Så jeg har strikket op i. Ja, men derudover, så byder 2026 på mange ting med strik. Jeg håber jeg. Jeg har ikke de store planer. Jeg håber at få strikket lidt i juleferien. Jeg håber, at min albue ikke begynder at skæve sig for meget, så jeg faktisk kan strikke igen. Og jeg håber det, at jeg ikke overstrænger mine øjne med studie, at det måske også lige får dem til at falde lidt til ro, så jeg bedre kan se. Jeg kører med 3 forskellige på briller i øjeblikket, 3 forskellige styrker, skifter lidt efter hvad behovet er. Men derudover, så tak fordi du har set med på gang af resten. Glædelig jul og godt nytår. Vi ses i 2026.